velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, og det ved jeg godt, jeg siger i mange af mine introer, men i dag, der er det ekstra sandt, for jeg tager nemlig til Fyn senere, og det kan måske virke lidt åndssvagt, når jeg næsten lige har været der, men min mor har været så sød at købe billetter til et foredrag, som hedder Brug hjernen bedre, og det handler om sådan at lære at styre sine tanker og sine følelser, og lære, hvordan man kan være mere i nuet og så videre, og det passer bare rigtig godt ind i det mindset, jeg befinder mig i lige nu, for jeg har bare haft nogle dage, hvor mit hoved er løbet fuldstændig af med mig. Jeg har tænkt mig selv i dårlig humør, og sådan, jeg har haft svært ved at vende den, så jeg føler lidt, at det er et tegn. Især fordi solen skinner helt vildt i dag, og sådan, jeg vågnede op i bedre humør, og efter træning var jeg lige inde i Føtex og købte sådan lidt lækre hårprodukter og en øjenmaske, fordi jeg tænker, at i dag, der skal vi have en god dag, vi skal passe på os selv, self-care, alt det der, og det bliver skide godt, både fysisk og mentalt. Så inden at jeg får snakket jeres ører helt af, så tror jeg, at jeg vil hoppe i bad, for jeg lugter ikke lige frem af roser efter træning. Det vil jeg gerne tro under på. Det var altså det her mærke, der var på tilbud i Føtex, og jeg har hørt vildt meget godt om det, så nu prøvede jeg at købe det, for det var næsten halv pris, tror jeg. Og så købte jeg også lige en øjenmaske, for jeg har ikke sovet så godt i de her dage. Det har nok noget at gøre med alle de sådan unødvendige tanker, der kører rundt i hovedet på en. Kender I det? Især om aftenen, når man skal sove, så det er som om, at alt, der er sket siden folkeskolen, bare passerer revy ind i hovedet på en. Så mine øjne er en smule hævet, og jeg tænkte, derfor vil den her være god. Det er altså en lækker måde at starte dagen på, venner. Det må I give mig ret i. Nå, venner, det var bad, det var mad, og det var self-care. Og meget apropos det her med at passe på sig selv og egenomsorg og så videre, så tænker jeg, at vi lige hurtigt skulle snakke en lille smule om Agent Health, som har været så søde at sponsorere den her video her. Urbar! Jeg har nævnt dem nogle gange her på kanalen før, og det har jeg, fordi jeg virkelig synes, det er et genialt koncept, og fordi jeg virkelig kan stå inden for det. Hvis man er lidt usikker på, hvad det er, så kan jeg fortælle, at det er en app, der er udviklet af danske tandlæger, med det formål at give danskere mulighed for at få et personaliseret tandplejekit. Selve appen er helt gratis både at downloade og at benytte, og det er mega simpelt. Du bruger kameraet i din telefon til at scanne dine tænder, og så svarer du på et par spørgsmål, og ud fra dine svar, udregner appen, hvad for et tandplejekit, der vil passe til dig dine behov, og så får du anbefalet et personligt kit. Du kan sagtens bruge appen helt gratis, uden at investere i kittet, men skulle du alligevel føle dig motiveret nok til at gøre det, så kan du spare 40% på dit første kit, når du opretter et abonnement med koden Katrine40. Der er ikke nogen binding på abonnementer, du kan opsige det lige når du vil, så sådan, jeg føler, det er et skud værd. Jeg føler også, at det her sådan med at tracke sin tandplejerutine, og skulle krydse de her sådan to-do-punkter af hver dag, gør det mega motiverende. Rent faktisk at opretholde den, og få gjort alle de her ting, såsom at bruge tandtråde og huske sin mundskyld osv. Og så har appen jo også den her ugenlige scan-funktion, hvor du en gang om ugen scanner dine tænder og får en status på, hvordan det går. Det føler jeg også er med til at motivere mig helt vildt, for man vil jo gerne have bedre resultater sådan for hver gang man scanner sine tænder. Og så har appen også lige fået en funktion, hvor den kan spotte tegn på, hvis noget er behandlingskrævende, hvilket jeg også synes er mega genialt. Og det gør også bare sådan hele værdien af sådan at passe sin tandplejerutine, lave sine ugenlige scans osv. endnu højere. Og jeg kan jo se, at det virker, hvis man kigger på mine scanninger fra første gang, jeg lavede et ugentligt check-in, og så til, hvordan det ser ud fra i dag, hvor jeg også har lavet det, så kan man jo se, at det sådan går fremad. Så jeg kan virkelig varmt anbefale alle, der endnu ikke har lavet et tandscan, at gøre det. Og så kan man jo, hvis man er interesseret i det, spare 40% på sit allerførste kit, hvis man tegner et abonnement med min kode Katrine40. Nu skal jeg lidt videre med dagen. Jeg skal have pakket lidt til de overnatninger, jeg nu har på Fyn. Så skal jeg have gjort mig klar og så videre, og så har min kæreste faktisk været så sød til tilbyde at komme og hente en lille hund og undertegnet og køre os til den nærmeste station, så vi ikke skal med metro og alt muligt. Så ja, lad os bare få det klaret. Så er der afgang. Woop woop. What a nice weather. I can eat these? No, I think you should stuff them up there. Nå, det er meget sødt. Det er, når man er fyldt 40, så printer man billetterne. Jeg er kommet sikkert hjem til min mor nu, venner, som I nok godt kan fornemme. Og det var faktisk min plan, at jeg, inden jeg tog afsted, ville have haft de her sådan curlers til at sidde lidt i mit hår for at give det noget fylde. Men det nåede jeg ikke. Og derfor tænker jeg, at vi gør det nu, og så kan jeg også prøve at gøre det sådan helt uden varme. Det bliver lidt spændende. What an interesting life, her. Og jeg har to forskellige størrelser, jeg bruger. Den her og den her. Og de er begge to fra normal. Nu er min mor gang i et Sharon. Kan I høre det? Det her, det mener hun jo er baggrundsmusik. You think I'm pretty? No. Okay, thank you. Vil du helt seriøst kategorisere det der som baggrundsmusik? Det kan du
påske. Ikke på noget, mor. Så er der rester fra sidst, jeg var hjemme. Ja. Prøvede du også fra sidst, jeg var hjemme? Det er sådan lidt spændende. Crispy. Så fik vi spist, venner, og inden vi går tur, skal jeg lige have dem her ud. Så nu er det sandhedens time. Vi siger 3, vi siger 2, og vi siger... Nå, det var ikke det bedste resultat i dag, venner. Men 1, jeg har ikke brugt varme. 2, ja, jeg ved ikke, om jeg har flere punkter. Men det er mest af alt bare elektrisk. Det er også et look, det kan også noget. Og nu vil vi hoppe ud og lufte nogle hunde, inden vi tager afsted mod fordrag. Så er der afgang. Glæder du dig? Nej. Vi har taget notesbøger, skulle jeg til at sige, med. Og kuglepinden, og nu skal der suges viden. Skal der. Så skal vi overhovedet kan lære os noget. Ja. Good luck, Charlie. Det er altså en helt okay måde at slutte foredrag i. Åh, her venner. Jeg er lige trådt ind af døren til min lejlighed i København, som i forvitterligt ganske få minutter siden. Og så slog det mig pludselig, at jeg aldrig nogensinde havde fået lavet en afslutning på den her vlog. Og det tror jeg skyldes en blanding af mange ting. For det første så føler jeg i hvert fald ofte, at man er helt bumpet i hovedet af indtryk og information og en masse tanker efter undervisning og eller foredrag. Men på den der gode måde, hvor der virkelig blev sat sådan tanker i gang i hovedet på mig, i forhold til at sådan huske de der små ting, der kan gøre en kæmpe forskel i ens hverdag, og huske på, at man et langt stykke hen ad vejen i hvert fald selv er med til at bestemme, hvor man lader sine tanker løbe hen, hvis det giver mening. Det er ikke sikkert, det gør det. Det var i hvert fald lige det, jeg havde brug for at høre, og jeg føler, at jeg efter den her omgang er måske ikke sådan helt tilbage i mit sådan fierce mindset, men i hvert fald mere klar til at begynde at tage bedre hånd om mig selv og praktisere egenomsorg mere i min hverdag osv., i stedet for altid kun at fokusere på at hjælpe alle andre med at have det godt. Det tror jeg, der er flere af jer, der måske kender lidt. Og der synes jeg faktisk også, at sådan noget som Aident Health passer rigtig godt ind i forhold til sådan at tage hånd om sig selv og sin sundhed og sit velvære osv. Og ja, der vil være link til Aident nede i beskrivelsesboksen, og min kode kommer også til at stå der. Så hvis I har lyst til at spare 40% på jeres første kit, så kan I jo benytte den, og ellers så synes jeg i hvert fald, at man skal få lavet sig en tandscanning. Og man kan jo også gratis bruge appen med sin egen produkt, hvis man har lyst til det. Det var den afslutning, I kom fra. Jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Det betyder helt vildt meget for mig. Jeg kan mærke, at jeg er ved at være klar til at give den gas på self-love, self-woohoo-fronten. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv foredrag nede i kommentarfeltet, og så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like, hvis I godt kunne lide den. Jeg håber, at I har lyst til at passe bedre på jer selv sammen med mig, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej hej.